Mit udgangspunkt, da jeg startede, det var sgu ikke at blive berømt. Jeg har været med i Scenen Nadine engang. Det var det vildeste, jeg kom på det. Men det var også dem, der ringede til mig for at spørge, om jeg var med. Det ville jeg så. Jeg synes hvis man vil være berømt på det, så skal man gå efter det. Og det er forholdsvis let for tiden at blive berømt på sit stand-up. Der er masser af programmer, hvor stand-up er en integreret del i dem. Så det er bare at kæmpe for det, men man skal arbejde. Det kommer ikke af sig selv, og der er så mange om budet nu, at der er ikke nogen, der kommer og siger til dig, hey, du er pisse sjov, vær med i vores program. Mange komikere er kommet langt med meget lidt talent, men på ren og skær arbejde. Og det er det, det i virkeligheden handler om. Det handler om at sælge sig selv bedst muligt. Det er jo helt sikkert, at hvis man starter som stand-up-komiker og vil være berømt, så er der 2 helt klare råd, jeg kan give videre. 3 faktisk, måske 4. Og 4 råd har jeg til med. Knæp, sut pik. Du kommer så langt på den måde der. Det er helt fantastisk. Altså, da jeg var i Scenen Nadine, og det var let, fordi altså, sut pik på Bubber, det er sgu ikke svært. Altså, vi taler maks 3 cm, 1 tomme, om man vil. Det er jo det handler om. Altså, at blive berømt, det er så let.